No shit, game over. Hej og velkommen til Five Nights at Freddy's. Jeg er kommet til night 1, og det er lang tid siden jeg har spillet det. Så jeg håber på at I kan lide det. Nu vil jeg prøve at komme så langt jeg overhovedet kan. Jeg vil ikke spille alle nattene på én gang. Så hvis I kan lide det, så husk at like. Så vil jeg så fortsætte med det. Så nu snakker han. Jeg er på 1 og 5. Hvem er det, som der sidder der? Okay, jeg har vundet. Jeg har 28-27%. Kom nu. Chiki, jeg skal finde den forpulede høn. Kylling. Undskyld. Holy fuck, jeg hader det her. Simpelthen. Jeg hader sådan nogle gyser. Jumpscary. Jeg hader jumpscary. Oh. Ten points. Bonnie, Chiki, Chica. Der var du. Chica der. Godt. Pizza! Han er der. Chiki der. Bonnie væk. Jeg tror faktisk ikke, det er nu Foxy kommer. Foxy, han er simpelthen uglen fra One Night of Flumpty. Jeg vil hjem til min kone. Hvis jeg havde en. Jeg har ikke gjort en skid. Jeg har lige sat mig ned for at spille Five Nights at Freddy's. Så skal du kraftedeme ikke stå og sige, jeg har gjort en land, som jeg ikke ved, hvad er. Tak. Det er du. Tjek, tjek, tjek. Åh, fuck. Okay, den har jeg ikke lige set. Nå, men tak fordi I så med. Jeg får nok ikke spillet det her igen. Jeg er så dårlig til det. Det indrømmer jeg. Jeg er stinkende dårlig til det. Jeg havde ellers genført toren for lang tid siden, men det kan jeg jo ikke bevise på. Men hvis I kunne lide den, lide video, så husk at like videoen og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så med at finde en eller andet spil og spille det. Gysespil har jeg ikke nogen problemer med, men det her jumpscare, det er simpelthen for meget for mig. Så tak fordi I så med. Farvel.